Det er mig lige her. Jeg vil bare lige lave en lille video her om morgenen, når jeg lige har stået op. Det er lidt længe siden, jeg har lavet en video, hvor efter morgen mig selv, det var... Ja. Men det er gået ret godt på de seneste, det var en lille update. Og undskyld, jeg ikke rigtig har lagt nogle gode videoer med mig selv og sådan noget i. Jeg har bare haft lidt sammen med skolen, men jeg har lagt nogle dia-show, hvis det kan hjælpe lidt. Og så har det lige været fredag, så var vi nede og købte en hel masse slik og sådan noget. Det er, og så har jeg faktisk tænkt mig at lave en lille challenge nu. Det er sådan en lille. Jeg har nemlig købt en hel masse junglerull og lidt andet, men det er kun junglerull, jeg skal bruge. De junglerull skal vi bruge til at, jeg skal prøve, junglerull det er sådan her små lakridser. De er ret stærke. Så skal jeg prøve, så mange jeg kan få i munden, uden jeg kan spytte dem ud. Og bagefter det, så hvis jeg får omkring 7 likes, så klipper jeg mit hår. Så det bliver sådan helt kort sådan her. Så hvis I gerne vil have det, så skal det være 7 likes. Nå, lad os komme i gang. Og stærk. Jeg kunne ikke mere. Jeg er virkelig stærk for halsen. Jeg fik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. Det er rimelig godt. Vi kan stadig prøve at lave den her challenge. Jeg kalder den for Junglerulls det brænder. Nej, blæh, hvis jeg er forkert. Hvad nu det hedder? Junglerull i din mund. Så sådan ser jeg bare det, så vi ses.